Jamen, rigtig hjertelig velkommen til valgstedet her på Orø. Og i dag er det jo tirsdag den 21. november 2017. Og der skal afholdes valg til kommunalbestyrelse og regionsrådet. Og dem over 60 kan også gå ned og stemme til ældrerådet. Og valget det afholdes jo i henhold til den kommunale lov om regionale og valg samt de bekendtgørelser og cirkulære, som Økonomi- og Indenrigsministeriet har udstedt i henhold til loven. Og før vi går i gang med valget, så skal vi jo have nogen til at kontrollere, om nu stemmeboksen er tomme. Så jeg ved ikke, om de to herrer vil gå hen og lige kigge ned i boksen og se, om de er tomme. Det kan vi gøre, jo. Det er det. De er tomme. Ja. Jamen, så skal jeg hermed erklære valget for åbent, og man kan gå hen til bordet og aflevere sin stemmeseddel og få en stemmeseddel. Så velkommen til jer alle sammen. Ja, er det her Kim, ikke? Eller det gør Morten. Velkommen til. Tak. Var det frit og fra OK?